Godt du kunne komme. Jeg hørte, du blev dansk statsborger. Ja, det er det. Ja, men er det ikke rigtig godt? Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Jeg hedder jo Tue. Men det er godt, du kunne komme her i dag, for vi skal jo tegne et portræt af dig. Jo. Så du bliver bare siddende. Ja, jo Messi. Ja, Det det er er Messi. Nemlig. Ja, Vi tegner her. Verdens bedste, ja. Hvordan går det så med fodboldkarrieren? Det går skidt, altså. I Milan, der tabte vi lige 7-0, altså. Det kan jeg Det sgu var ikke se. lige så godt. Og jeg var Madrid, der vandt vi lige, ja, sådan, ja, 0. Det var da rigtig flot. Ja, det er klart. Okay, den gik så ikke lige helt. Nej, det gjorde den ikke. Ja, så vi bliver færdige. Ja, her er din tegning så. Nå, den er vel nok lidt sej. Se. Du hætter. Du skal deroppe i godt. Hvis du... Ja, det er så fin tegning her. Ja, næste. Næste. Hej Messi. Ja, det er utroligt, hvad der sker. Det var som et portræt af Messi. Ja, jeg synes, det var helt vidunderligt. Det må vi jo kigge her på. Nå, jamen er det ikke Kim Larsen? Jo, det er sgu da. Det er Kim Larsen! Ja! Jamen, det er da helt utroligt. Hej Kim Larsen. Hej. Hvad så? Hvordan går det? Det går lidt fint. Jeg kan bare ikke tage 4 i munden. Det er mig. Det er jo helt utroligt. Ja. Det er helt utroligt. Jamen, jeg har hørt, at du har røget i rigtig lang tid. Hvornår var det, du begyndte? 1949. Cirka der omkring. Nej, Danmark. Ja. Ja, det må jeg sige. Rigtig flot, rigtig. Ja. Jeg er kommet her for at tegne dig. Ja. Så du skal bare sidde med din guitar og så gøre det bedste. Ja, det er ligesom vi vil alle sammen have det. Så ja. Ja, du spiller lige så stille. Rigtig godt. Ja, han slår rigtig på strengene. Har vi hørt det færdigt? Nå, det er det så fint. Hvad du Chelsea de taktikere? Måske. Ja. Ja, så er vi ved at være færdige. Ligesom Messi. Ja, så er vi så færdige med din flotte tegning. Ej. Er den ikke rigtig Nej, flot? men jeg synes, du er den i hånden. Ja, men det er rigtigt. Den er Nej, lidt det er jo pænere. din guitar. Nå. Her kan jeg alle sammen se hans Nu er det meget bedre. tegning her. Det var da nok. Ja, men det er da helt Ja, utroligt. det er da. Ja. Vi skal sige på Ja. i dag. Hej. Og husk, subscribe, hvis vi Ja, og like selvfølgelig, og giv hvis helst. vi får 4 eller 5 Så poster vi tænder i send op. ketchup.